Goddag og velkommen til Engelsholm Højskole og Slot. Jeg er forstander her på stedet og hedder Poul Henrik Jensen. Og jeg er rigtig glad for at kunne byde alle seerne velkommen til de indre gemakker på Engelsholm Slot. Det er et af Danmarks smukkest beliggende renæssanceslotte, og også et meget velbevaret renæssanceslot, som de sidste 70 år har fungeret som en højskole, men altså har en historie, der går tilbage til midten af 1400-tallet. Og det slot, vi er i nu, det stod færdigbygget i 1593, så det er altså over 400 år gammelt. Så det betyder, at de gulve og de vinduer, vi kigger ud af her, de har stået uberørt i alle disse mange år. Slottet her er bygget meget strategisk rigtigt. Det er sådan så, at vi lige uden for vores vinduer har en sø, nemlig Engelsholm Sø, og det er herfra Vejle Å udspringer og løber ud i fjorden og ud til de store oceaner. Der er masser af kildevæld rundt omkring, og derfor har det været rigtig fordelagtigt at anlægge en bygning her. Og der har givetvis også lige siden vikingetiden været beboelse her, fordi uden for vinduerne her, ud over søen, så har vi nemlig også den gamle Oksevej, den gamle Hærvej, som går helt op fra Viborg og slutter ned på den anden side af Flensborg. Så det har været meget praktisk, at man kunne faktisk besejle helt fra havne op igennem Vejle Å og omlaste i en by, der hedder Skibet. Så kunne man omlaste til mindre skibe, og så kunne man komme af med varerne herop og omvendt. Så det har været en rigtig god strategisk beliggenhed for et slot eller for en bygning. Men der er en anden forklaring på, at det ligger her. Det er, at de ejere, som var omkring 1500-tallet, det var en slægt, der hed Langeslægten. Og den tredje generation af langerne, det var alkymister. Og alkymister, det er en rigtig flok spændende videnskabsmænd, som arbejdede på først og fremmest at finde guld ved kunstigt at legere forskellige stoffer, således at man til sidst kom frem til den her rigdom. Men for at der ligesom kunne være de optimale betingelser for udviklingen af de her ting, så skulle man have de rette elementer på plads. Jord, vand, ild og ild selvfølgelig. Og derudover så skulle der også være en stærk kultur og en påvirkning. Alkymi er jo i virkeligheden en ting, hvor at man ved påvirkning prøver på at højne og forbedre et eksisterende stofs karakter. Simpelthen at gøre det bedre ved at påvirke det. Men ikke bare påvirke det rent fysisk, men også gøre det rent menneskeligt og ved forskellige kulturelle aktiviteter. Så derfor har det her sted været omdrejningspunktet i 1500-tallet for en bevægelse af videnskabsmænd, som bekendte sig til alkymi. Og det var en verdensomspændende bevægelse, og en del af dem er i dag meget, meget mere velkendte end langerne. Blandt andet Tycho Brahe, som vi jo fra tid til anden graver op nede i Prag. Han var en af de førende alkymister, og hans bror Knud Brahe. Og det er faktisk Knud Brahe, som har bygget slottet, som det ser ud i dag. Og det er givetvis Tycho Brahe, som har tegnet det. Og derfor ligger slottet også helt specielt. Det ligger på en kompaslinje. Det er samtidig under et stjernebillede. Man kan følge månens vandring faktisk fra kældrene her på slottet. Så der har været masser af energi og alkymi forbundet med det her sted. Og det gør, at det er et specielt sted, når man træder ind. Og dertil kommer, at kunsten har påvirket meget, meget stærkt. Den dame, vi har herovre på væggen, det er Knud Brahes kone, Margrethe Lange. Og hun var søster til alkymisten Erik Lange. Og hun var ikke videnskabsmand på den måde. Og dog, hun var den første indsamler af folkeviser. Og på middelalderstudiet i Odense i dag, der kan man faktisk finde den første samling af viser i Danmark. Dengang der havde man ikke sms'er, så når man skulle skrive
om en begivenhed, der havde fundet sted, så var det alenlange vers i folkeviserne, og dem samlede hun. Hun gjorde også noget andet. Hun gik meget op i dragter og folkedragter, og i dag er der stadigvæk mønstre fra Margrethe Lange, som går igen i nogle af de folkedragter, som bliver lavet, og som vi kender til i Danmark. Vi har et hold elever her nu, som har gået her siden august måned, og det vil sige knap 4 måneder har de været her nu. Og de har været sindssygt produktive. Der er sådan omkring 50 elever, som har været her i 4 måneders tid. Og det er sangskrivere, som jeg selv underviser, og så er det elektroniske musikere, glaspustere, malere, keramikere og smykkedesignere. Derudover så blev stedet jo besøgt af mange andre fra ind- og udland, som havde samme videnskabelige og kulturelle interesser. Og på et tidspunkt så er det sådan, at det gamle slot, eller den gamle bygning, den skal bygges om. Og det er så der, Knud Brahe og Tycho Brahe kommer ind i billedet, og fordi man så skaber et renæssanceslot,
Og renæssancen, det er jo en særlig kulturel, historisk periode fra omkring 1500-tallet. Og renæssancen, den er kendetegnet ved, at den er eksplosivt hurtig. Der sker mange ting. Vi kan næsten sammenligne det med vores tid i dag, hvor at vi har internet og så videre, og tingene går lynende hurtigt. Vi opfinder ting på mega kort tid over en generation. Det gjorde man også i renæssancen. Man fik bogtrykkunsten ind, som lige pludselig var en revolution, der gjorde, at man kunne publicere ting og værker. Man lærte folk noder og spille, og dermed blev også den del af kulturen udviklet. Det var sådan i England, der kunne de fleste mennesker faktisk noder i renæssancens tid. Man var samtidig videnskabsmænd på den måde, at man fandt ud af at navigere meget bedre. Vi fandt ud af, at jorden ikke længere var flad, men den faktisk var rund. At der var et system til at måle afstand til stjerner og himmelvælg og alt muligt andet. Og det er den her periode, hvor der sker en rigtig masse. Og der kommer altså også en arkitektur. Og renæssance, det betyder at gå tilbage, at genskabe. Og det man ville tilbage til, det var det gamle Rom, det gamle Romerrige, som jo var forfaldet. Og det vil man prøve at genskabe igennem smukhed, skønhed, arkitektonisk udfoldelse og samtidig give kan man sige, forbindelsen opad til de overnaturlige magter. Og det skulle også ligesom komme til udtryk i den arkitektur, vi har på et renæssanceslot. Så det er en dynamisk og aktiv periode. Og den stil er altså det, som slottet er bygget i udendørs. Fordi i dag er stilen indvendig meget anderledes, fordi den har sådan været med til at følge moden, kan man sige. Fordi et par hundrede år senere, efter Tycho Brahe har tegnet, og hans bror har bygget det her slot sammen med alle de håndværkere, der nu har været involveret, og slaver, der har knoklet med det, så er der nogle andre ejere, der kommer til, og de er påvirket af en ny mode. Og det er det, man kalder barokken. Og den barokkunst, som kommer i begyndelsen af 1700-tallet, midten af 1700-tallet, det er det, som indføres på Engelsholm i alt det interiør, man næsten ser herinde. Det er fra baroktiden af, og derfor er det et renæssanceslot med barokt interiør. Og hvad er barokken? Ja, den er kendetegnet ved, at den frem for alt bragte lyset ind i hjemmene og i stuerne. Den mørke stil, som nok nogle gange kunne præge en indendørs indretning af renæssancetiden, den blev lige pludselig til at være meget lyst. Man fik ornamentik, man fik forskellige, nu kigger jeg opad her, man fik forskellige symboler og ting, der gik igen i udsmykningerne indendørs. Vi har nogle ting, som er gennemgående her på Engelsholm i alt interiør. Det er vægmalerier, det er dekorationer på lofter, og det er på vores døre, og det er på vores paneler. Barokken har nogle symboler, der går igen, og en af dem, det er for eksempel muslingeskallerne. Og det er fordi, at det er et smukt bygningsværk, muslingeskallerne. Og det er også på en eller anden måde noget, som vi ser i barok ornamentik hele vejen igennem. Man ser også de løgformede kupler, som for eksempel kendetegner det her slot, ved at det har 4 løgkupler, som alle kommer på i baroktiden. Og derudover så oplever man noget, som også kendetegner barokken, nemlig at vi gerne skal vise, at vi er verdensmænd, og have forbindelse til den store globale verden. Og derfor har man her en helt enestående række af kinesiske vægmalerier, simpelthen udført af kinesiske malere, som er bragt hertil i 1720'erne, og de har dekoreret stor del af slottets indre paneler her. Men det understregede, at man simpelthen vidste, at her var nogen, som kendte til den store verden og var med på noderne, og samtidig kunne vise, at al omverdenen, at her var altså et barokt udtryk, og barok, det var altså en kunstart, som var det meste af 1700-tallet og helt frem til midten af 1800-tallet, hvor det var meget, meget moderne. Og I kommer til at skulle opleve 6 forskellige kunstnere. Vi er ligesom kommet videre fra det her højskoleelevbegreb. Nu er vi at gøre med ægte kunstnere.
Og den første, I skal høre her, det er Signe, som I skal give en kæmpe hånd, mens jeg lige giver hende mikrofonen. Ja. Jeg vil gerne starte med at spille en sang for jer, som handler om, i 50'erne blev der deporteret nogle børn fra Grønland til Danmark for at lære at tale dansk, og det skulle ligesom være noget, som kunne give dem arbejde, når de kom tilbage til Grønland. Men mange af dem, da de kom tilbage, blev de frastødt fra deres familier. Det har jeg så skrevet en lille sang om, og den hedder MS Disco 1951. Forsvinder i horisonten på et skib, der sejler til Nuuk fra København. Sidder der en pige med en gave i favnen. Det danske sprog er hendes nye sang. Hun kan tale i den rige verden. Er jeg grønlænder, dansker eller hvad? Hun er en del af den glemte historie. På rejse mellem to kontinenter. Hun er en del af den glemte historie. Og nu vil jeg vise jer lidt rundt i slottet og fortælle lidt om nogle af de ting, der er her. Fordi der har også været knyttet en lang række personer til det her slot. Spændende personer. Udover Lange familien og udover Knud Brahe og Tycho Brahe brødrene, så er der en person, som også er meget knyttet til det. Det er først og fremmest en greve, militærmand, der hedder Frederik Daneskjold Samsø. Og de, der kender lidt historie, de ved, at Daneskjold Samsøen, det er sådan uægte kongebørn. Og de fik oftest nogle len eller nogle godser som en slags kompensation for, at de ikke var ægte kongebørn. Og dengang var man helt åben om den slags ting. Og det er altså sådan, at Daneskjold Samsø, han får Engelsholm,
tildelt, eller får mulighed for at overtage det på en eller anden måde i hvert fald. Og det er ham, der indfører barokken og genskaber storheden indendørs i Engelsholms gemakker. Han har så ikke råd i virkeligheden. Sådan er det jo tit. Man vil gerne vise, at man har en masse penge, men så har man det ikke alligevel. Og han går fallit, og ind fra højre på scenen, der kommer der en købmand nede fra Flensborg, der hedder Gerhard de Lichtenberg. Og Lichtenberg, han har pengene, og han fuldfører og færdiggør hele barok interiøret, og han anlægger frem for alt også vores store haveareal herude, vores haveanlæg, som er i samme barokke stil, fordi det skal spille sammen med hele kunstarten og arkitekturen. Han laver også avlsbygninger. Førhen havde det sådan været mere et pynteslot, kunne man næsten sige, men nu bliver det et driftigt slot med stor produktion af kvæg, og han laver mejeri, dengang hed det hollænderi, fordi det var hollænder, man importerede til det. Og han var i det hele taget en særdeles ekspansiv og driftig herre. Han finder også ud af, at vandet kan bruges til andet end at drikke, og kraften fra kilderne herude, de bliver anvendt således, at han anlægger en lang række møller hele vejen ned af Vejle Å, igennem Vejle Ådal. Og det fører til, at vi får et af Danmarks mest driftige og største papirvarefabrikker, nemlig Engelsholm Papirvarefabrik, som lå i det, der hedder Rambøldal. Og dengang der lavede man ikke papir ved at bruge træ. Man indsamlede simpelthen gamle klude og opblødte dem og opløste dem. Og til sidst ved teknikker fra Slesvig-Holsten, der kunne man simpelthen udvikle papir. Ja, jeg sidder her ved siden af Anne-Marie Nissen, og mit navn er Bente Stam, og vi er begge to billedkunstlærere på Engelsholm Højskole. Vi underviser i det, vi kalder billedkunst med fokus på maleri og grafik, og så har vi obligatorisk tegneundervisning mindst 3 timer om ugen. Jeg har været ansat her på Engelsholm i snart 4 år, men du har været her et år længere end mig. Faktisk 2 år, jeg har været her i 6 år. Og egentlig var det også lidt en tilfældighed, at jeg kom her, fordi jeg blev kaldt herud i en uges tid som et vikariat om foråret for 6 år siden. Og så blev jeg så hen af efteråret fastansat og var utrolig glad for at kunne få en stilling herude. Det er et sted, som passer vældig godt til mig, vil jeg sige. Der er både den kunstneriske del selvfølgelig, som har stor betydning, men så også selve højskolelivet, det fællesskab og hele idé, der ligger i højskolen, synes jeg er noget, som er utrolig spændende. Et meget spændende miljø at arbejde i. Jeg har faktisk været højskolelærer lige siden jeg var 23 år, så for mit vedkommende er det gået fuldstændig i blodet, og Engelsholm Højskole er faktisk min 3. højskole. Og det, jeg synes, der er fantastisk ved at være på en højskole, det er den interaktion, man har mellem mennesker, mellem kolleger, mellem det praktiske personale og ikke mindst vores elever, som kommer her og har virkelig mod på livet, har mod til at afprøve noget nyt, springer ud i det, næsten uanset hvad vi giver dem af opgaver. Og det vi kører meget på, det er tematiserede 14-dages moduler, hvor vi prøver at introducere vores elever. For eksempel, hvis vi tager det første modul, som hedder parafrasen, hvor man tager et gammelt billedforlag, og så prøver at tolke det via sine egne initiativer, sine egne visioner, og så putter vi en masse teori på, sådan at der til hvert eneste tema er der en masse kunsthistorie hængt op på temaet. Og så kører vi en uge med kunsthistorie og masser af opgaver, mere eller mindre faste opgaver, og så den sidste uge, der er de selv på og kan bruge alle de værktøjer, vi har givet dem i den første uge, bruger de så i den anden uge til at lave et maleri inden for det tema, vi nu har opgivet. Ja, så man kan sige, at den måde, som vi har anlagt vores undervisning, det er, at vi naturligvis gerne vil give eleverne en masse
teknisk kunden inden for billedkunst, men for at man kan blive god som billedkunstner, eller det skal blive interessant, det man laver, så er det også nødvendigt at have en eller anden mere almen viden omkring, hvad billedkunst eller kunst i det hele taget har gjort op igennem tiderne, sådan så man bliver i stand til at kunne fortælle de historier, som man gerne vil med sin kunst. Så den teoretiske og almene og kunsthistoriske del af undervisningen, synes vi er utrolig vigtig for, at kunsten kan blive interessant at se på i det hele taget. Ja, og vi opfordrer eleverne til, vi siger faktisk til dem, at det er utroligt svært at blive en god maler, men man kan blive meget, meget god til at kigge på andres billeder. Så via den teori, komposition og farvelære og alt det, vi fylder på den, der får man nogle endnu større oplevelser, når man selv går rundt i det kunstneriske rum og skal kigge på andres billeder. Og som Anne-Marie siger, man kan jo ikke opfinde den dybe tallerken hver gang, men man kan få en masse idéer ved at se på andres billeder. Lichtenberg var udover penge begunstiget af 2 andre ting. Han var begunstiget af, at Danmark for en gangs skyld ikke var i krig. Det har vi været uafbrudt og i mange, mange år. Primært med svenskerne, og Engelsholm har også spillet en rolle under svenske krigen, eller de utallige svenske krig i 1600-tallet, som var her. Men nu var der en lang, lang fredsperiode, og det betød, at bønderne, de kunne arbejde, de skulle ikke i krig, og man kunne simpelthen fæste dem. Og derfor indførte man også fæstningen af bønderne. Det betød simpelthen, at når man blev født, så skulle man være på den samme gård, hvor man var født i 40 år, og så var man simpelthen stavnsbundet til det her sted. Og det var jo godt for dem, der var godsejere og skulle udvikle industrien, fordi så havde man arbejdskraft, og man havde den ganske billig. Og det er faktisk det, der er med til at give hele afsættet til den ekspansion, som Lichtenberg på alle områder foretager i perioden fra 1730'erne frem til han dør faktisk i 1750'erne. Og det er en meget, meget driftig periode, vi har her. Så er Engelsholm knyttet til det, som var Lichtenbergs succes, nemlig stavnsbåndet. Det er knyttet til ophævelsen af det, fordi bønderne ganske vist ikke er Lichtenberg, men af mange af de andre herremænd og godsejere, der kom her, simpelthen blev behandlet så slet, så de måtte begå oprør og blive revolutionære bønder. Det er sådan, vi har et dokument liggende i det kongelige arkiv, og vi har det også liggende inde i det kongelige bibliotek. Og det er et dokument, som er et langt forfattet brev af utilfredse bønder her fra Engelsholm Slot, hvor de klager over herremanden og den måde, hvorpå de bliver behandlet. Og de beskriver, hvordan de sættes på træhesten, som kunne rulles, og som nogle gange stod op foran kirken, Nørup Kirke, så man kunne se de slemme oprørske bønder. Vi har også et hundehul under vores bro herude, hvor et hundehul er kendetegnet ved, at man hverken kan ligge eller stå der, man kan faktisk ikke være der, komfortabelt i hvert fald. Og det var et, hvor man også satte de oprørske bønder, også kvinder, ind i. Og den periode i Engelsholms historie er også den, der medfører, at en ond tid giver mange spøgelser. Og derfor har vi selvfølgelig også vores husspøgelser her på Engelsholm, som jeg nok skal få jer fortalt om.